Sidst startede vi lidt omkring fastemåneden, i og med at vi er i fastemåneden, og forklarede nogle af de mustahabat, der er nogle af de ting, der er vigtige at være opmærksom på. Og så begyndte vi at gå over i det, der egentlig var vores emne, hvilket er efterlivet. Hvilket kommer til at strække sig over en del gange, og vi har ligesom lavet delemner på det. Sidst var det introduktion til selve emnet, hvorfor det er overhovedet vigtigt, og hvilken effekt har det, om man tror på efterlivet eller ikke tror på efterlivet. Og kort sagt kom vi frem til, at hvis man ikke tror på et efterliv, så er alt, hvad man skal opnå. I sidste ende, så vil vi mennesker jo gerne opnå noget. Og det er en lang diskussion præcis, hvad vi gerne vil opnå, hvorfor vi gerne vil opnå det, hvad det er, der driver os til at opnå det. Men i sidste ende, så kan vi alle sammen være enige om, at der er noget, vi gerne vil opnå. Og hvis man er sikker på, at ens liv slutter med døden, så vil man gerne opnå det, man skal opnå, inden for den her tidsramme, der hedder, fra man bliver født til man dør. Og alt, der ligger efter, det er egentlig værdiløst for en. Så hvis jeg for eksempel fortæller en person, at du kommer i paradiset, hvis du udfører den her bestemte handling, så vil de kigge på mig og grine og sige, hvad har det med mig at gøre? Men hvis jeg for eksempel fortæller, at hvis du udfører den her handling, så får du 1000 kroner mere om måneden. Eller hvis du udfører den her handling, så kommer det tilbage til dig på den ene eller den anden måde, men i den her verden, så betyder det noget for personen. Hvis man derimod tror på efterlivet, så ændrer det, hvad kan man sige, regnestykket en lille smule. Fordi udover at der er nogle ting, man gerne vil opnå i den her verden, så er der også nogle ting, man gerne vil opnå i den næste verden. Og hvis man som vi muslimer og andre religioner for den sags skyld tror, at efterlivet er den virkelige verden, så ændrer det regnestykket en del, fordi det vil sige, at så er man villig til at ofre nogle ting i den her verden for at opnå det i den næste verden. Hvorfor? Fordi den næste verden er det evige og det virkelige liv. Det her er egentlig kun en, hvad kan man sige, en midlertidig test, som man er i, skal udføre nogle handlinger og afholde sig fra nogle andre handlinger, opnå det mål, man nu er kommet efter, hvilket er, at man på den bedst mulige måde gør sit efterliv klar. Det er det, der er målet i livet. Og de her ting er selvfølgelig hver især noget, der kan diskuteres, men det er noget, som vi tager som et udgangspunkt i og med, at ellers så kræver det en helt anden diskussion om efterlivet overhovedet eksisterer eller ej osv. Så det tager vi som udgangspunkt, at det har vi accepteret. Med det for øje, så bevæger vi os den her gang lidt mere ind på selve emnet, det konkrete i forhold til efterlivet, hvilket er omkring døden. Og selve det emne omkring døden kan egentlig deles op i to forskellige kategorier. Den første kategori er det, som vi kommer til, eller det første underemne, hvis man kan kalde det, er det, vi kommer til at tale om i dag. Sakaratul maut, det vil sige, inshallah, vi kommer lidt ind på det, jeg tror, det er bedre at forklare det bagefter. Sakaratul maut. Og det næste, som vi inshallah kommer til at tale om næste gang, er i forhold til de ting, der så sker, når personen rent faktisk dør. Fordi som I ved, sakaratul maut er faktisk noget, der sker inden døden. Så vi er stadigvæk ikke kommet helt til døden endnu. Den her gang, inshallah, næste gang, så dør vi. Men i forhold til det her emne, sakaratul maut, så er det, som jeg nævnte, noget, der sker inden døden. Kort inden døden. Præcis hvor lang tid, det kan være lidt forskelligt. Men det er noget, der sker inden døden. Og meningen med det, det er i virkeligheden, at en person bliver... Der bliver brugt forskellige udtryk. Nogle af udtrykkene, der bliver brugt, det er, at det er en form for, at man bliver fuld. Selve ordet, det kommer derfra, at man bliver fuld. Det vil sige, at på samme måde som en person, der drikker alkohol for eksempel, bliver fuld, altså ud af sine sanser, på samme måde den person, der er ved at dø, også ved at komme ud af sine sanser. Og det er derfor, at man bruger det her udtryk. Vi har forskellige beretninger, der nævner om, hvilke forskellige typer af... fuld man kan være. En er selvfølgelig med alkohol, en er i forhold til det her sakaratul maut, når man er ved at dø, en anden det er for eksempel i forhold til amwal, altså ejendom, penge osv., at man bliver helt fuld med at opnå noget værtsligt og noget materielt, og der er forskellige andre eksempler. Så det her det er et af de eksempler på, at man kan være fuld uden nødvendigvis at drikke alkohol, og noget som alt andet lige, alt kommer igennem. Og som vi nævnte sidste gang, tager vi udgangspunkt i Sheikh Abbas al-Qummis bog, Manazil al-Akhir, og inshallah jeg kommer til at nævne det i den rækkefølge, som det bliver nævnt her. Først så nævner han et vers i sura Qaf, øje nummer 19. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٍ.
bare for at nævne, at det her er noget, der overhovedet er nævnt i Koranen specifikt. Sakratul maut, det kommer, og det kommer med rette. Og udover det, så er det præcis det, som I løb fra her. Der er selvfølgelig en bestemt kontekst, hvem der var, der løb fra det. Men det, som folk generelt, eller måske dem, der ikke er så praktiserende, eller måske ikke troede på den rigtige vej, de løb fra. De ville ikke acceptere, at de skulle dø, men det kom til dem. Og den her sakratul maut kom også. Amir al-Mu'minin alayhi salam i Nahjul Balagha nævner i forhold til den her sakratul maut, der kommer, يَتَذَكَّرُوا أَمْوَالًا جَمَعَهَا أَخْمَضَ فِي مَطْغَالِبَهَا. På det tidspunkt, så vil personen blive opmærksom på de velstande, som han har samlet, hvor han har lukket øjnene for, om det i virkeligheden var halal eller haram. Noget var måske halal, noget var måske haram, noget var måske blandet. Og han har lukket øjnene for det, fordi han tænkte, det er lige meget, jeg skal bare samle de her penge. På det tidspunkt, så lægger han mærke til det. Og der kommer nogle forskellige udtryk, men en af de ting, som jeg vil nævne i den her sammenhæng er, تَبْقَ لِمَنْ وَرَاهُ يَمْعَنُونَ مِنْهَا بِهَا فَيَكُونُ الْمَحْنَ لِغَيْرِهِ وَالْأَبْ عَلَى ظَحْرِ. Det vil sige, at den her person har samlet alt det her velstand, samlet alt den her velstand. Noget af det har været halal, noget af det har været haram, noget af det har været blandet. Og på det her tidspunkt finder han ud af, at han kommer til at forlade det hele. Og her så går det virkelig op for ham, hvor dumt det, han har gjort, har været, og hvor langt ude det er, og den situation, han er i, hvor langt ude den er. Fordi i den her position, så finder han ud af, at alt det, han har samlet, det kommer han ikke selv til at bruge mere af. Det kommer til at være til dem, der er efterfølgende. De kommer til at bruge det, og i og med, at de ikke ved, om det er samlet på halal eller haramvis eller noget som helst, så det er tilladt for dem, og de kan bruge det, ligesom de har lyst til. Så de kommer til at bruge det. Men alt sammen kommer på hans skulder, fordi det er ham, der har samlet det. Og han vidste godt, at det ikke var tilladt, og han vidste godt, at han ikke havde gjort det på den rigtige måde. Og generelt så nævner Sheikh Abbas al-Qumi tre forskellige ting, som der er hårdt for den her person i den situation lige inden døden. Det ene det er, og det har det selvfølgelig noget, der er generelt, selve det, at man for eksempel er syg eller har smerte, selve den fysiske hårdhed lige inden døden. Og så kan man jo sige, at der er måske nogen, der er ude for en bilulykke, eller de bliver skudt, eller et eller andet, hvor det ikke sker over en længere periode, men det sker pludseligt. Og så er det selvfølgelig lidt anderledes. Men her taler vi om de generelle situationer. En person, som der for eksempel er syg eller på anden vis, lider en i gåseøjne almen død, en normal, naturlig død. For den person vil der være de fysiske smerter, de fysiske lidelser, som der for de fleste af os, der har været syge, så har vi prøvet, at man er i en situation nogle gange, hvor man er så syg, at man ikke har lyst til noget som helst. Man kan ikke tænke, man kan ikke snakke, man kan ikke noget som helst. Man vil bare gerne lægge og slappe af, og selv det er ikke engang særlig behageligt. Så det er den ene smerte, den her person går igennem. Udover det, så er der den psykiske smerte ved, at ens nærmeste for eksempel står rundt om en, eller selv hvis de ikke fysisk står rundt om en, så ved man, at de er i nærheden, eller hvor de nu end er, og græder for en, fordi de ved, at de kommer til at miste deres nærmeste inden for relativt kort tid. Og det er også en lidelse i sig selv. De her tre punkter, som vi kommer til at nævne, hver især er en ekstrem stor lidelse, både den fysiske smerte, som der, nu nævnte jeg et eksempel, men I skal måske gange det med x et eller andet, for at man egentlig forstår, hvad det er. Fordi at i sidste ende, så det vi har prøvet, det er jo ikke det. Og det er derfor, vi stadigvæk sidder her i dag. Så den her smerte, det vil, lad os sige, bare som et eksempel, lad os sige 50% mere, eller dobbelt så meget, eller tre gange så meget, eller fire gange så meget for eksempel. Altså noget, som der ud over det, man overhovedet har prøvet før, virkelig slemt. Udover det, så ved man, at ens familie græder for en, hvilket sover en indenfra. Og udover det, så kommer der det her, som vi nævnte i beretningen for Nahjul Balagha, Amir al-Mu'minin alayhi salam, at man lige pludselig finder ud af, at alt det, man har gjort, som man har prøvet at lukke øjnene for, det i virkeligheden er noget, som man godt ved er forkert, og man indrømmer det over for sig selv i de her sidste øjeblikke. Udover det, så bliver det nævnt også i Koranen, فَكَشَفْنَا عَنْكَ رِضَاءَكَ وَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Så de her gardiner, der var for dine øjne, og hvis I kan huske nogle af de andre diskussioner, vi har haft før, så har vi nævnt, at efterlivet, det er faktisk ikke
en anden verden, hvor der sker noget helt anderledes, og det er slet ikke sådan, som vi har, altså noget, som vi kan relatere os til, eller det er noget helt andet. For eksempel, jeg bor her i den her by, og så tager jeg til en anden by, hvor det er noget helt andet. Det har ingen relation med hinanden. Hvad jeg laver her, det har ingen relation med, hvad der sker i by X på den anden side af jordkloden. Sådan er det slet ikke. Paradis og helvede, det er præcis relateret til os, og det er noget, der allerede eksisterer fra nu af. Vi kan bare ikke se det. Det kræver, at vi først dør, før vi åbner øjnene lidt op, præcis som Koran nævner her, at gardinerne bliver trukket fra ens øjne. Når man dør, så kan man se det lidt tydeligere. Hvorfor kan man se det tydeligere? Fordi man bliver mindre begrænset af den fysiske verden. Det er det, der er grund til, at vi ikke kan se det nu, fordi vi er så begrænset af den fysiske verden. En ting er, at vi er fysiske. Det er en begrænsning. Men det andet er, at vi er optaget af den fysiske verden. Og når jeg nævner de to ting, så er det fordi, at vi har folk, der i den her fysiske verden har opnået det, at de kan se, hvad kan man sige, den virkelige verden, eller i hvert fald mere den virkelige verden, end vi almindelige mennesker kan se. Så det er muligt. Måske ikke 100% til den grad, som man gør på Yawm al-Qiyam og efterfølgende, altså det rigtige paradis og det rigtige helvede, men til den grad, man kan se mere, for eksempel det, som man kan se, når man er død. Det har vi beretninger om, og vi har det tydeligste eksempel af Ma'asumin alaihi wasallam, profeten sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bayt alaihi wasallam, og efterfølgende også Awliya Allah, de forskellige Awliya Allah, der har været igennem historien indtil også tæt på vores egen tid, og måske endda også, og helt sikkert også i vores egen tid, er der folk, der også har nået til de her stadier. Så det er noget, der er muligt, men det er noget, der kræver arbejde. Så der er både den fysiske begrænsning, der er den psykiske begrænsning af, at vi er i det fysiske og optages med det fysiske. Og de her to ting gør, at vi ikke rigtig kan se virkeligheden af de handlinger, vi udfører. Når man dør, om man vil det eller ej, nu nævner vi før, at der er nogen, der har opnået stadier, at de godt kan se det, man kan se efter man er død. Men selv hvis man ikke har opnået de her stadier, når man dør, så kommer man 100% til at se det. Så er det bare for sent, fordi man kan ikke gøre noget ved det. For dem, der har arbejdet sig frem til det, så kan de jo stadigvæk, kan man sige, gøre noget ved det og prøve at ændre sig. Og de har stadigvæk x antal år tilbage, indtil de rent faktisk kommer til at dø. Men for os andre, der ikke har opnået det her, når vi først dør, så er det for sent. Og når vi først dør, så bliver gardinet trukket fra, som det bliver nævnt i Koranen. Og vi ser, hvor basaru kalyom hadid. Dit syn er, bogstaveligt talt, hadid betyder jern, men det der menes, det er skarpt. Fordi hver jern, for eksempel når man sliber det, så er det rigtig skarpt. Så dit syn kommer til at være ekstremt skarpt. Og hvad betyder det med andre ord? Det betyder, at man præcis forstår, hvad der er hvad. Alle de gode gerninger kan man se effekten af. Alle de dårlige gerninger kan man se effekten af. Og udover gerningerne, som vi har både i Koran og beretningerne, at det rent faktisk er eksistenser, det er ikke bare luft. Når vi har udført handlingerne, så tænker vi, at altså, det er bare noget, vi udfører, og så er det bare det. Det er noget, der eksisterer. Selv helt ned på det fysiske niveau, så har vi forskere, der er kommet frem til, at den lyd, der bliver udgivet, eksisterer. Det er ikke, fordi den forsvinder. Når jeg for eksempel siger et ord nu, så eksisterer det ud over, at det måske bliver optaget, men rent fysisk eksisterer det i den her verden. Og hvis der er nogen, der kunne indfange det her, så kunne vi høre profetens stemme og alle mulige andre stemme. Helt det her, vi taler om, det er rent altså, fysisk. Det er ikke noget med det overnaturlige og spirituelle relation til Gud osv. Det er rent fysisk. Og på samme måde er det i forhold til det her, at man kommer til at se de her ting præcist, og man kommer til at forstå effekten af det helt præcist. Og som jeg var ved at nævne, at ud over handlingerne, så er det vigtigt, det, der er faktisk et trin vigtigere, og måske det allervigtigste, det er de personlige egenskaber, det vi kalder for akhlaq. Tit så forstår vi akhlaq som værende manér, hvilket også er en del af akhlaq, men det vigtigste i akhlaq, det er de her personlige egenskaber. Et eksempel der, at man er gavmild. Et eksempel på dårlig akhlaq, det er, at man er nærig. Men lidt dybere end det, så kommer det faktisk an på, hvad det er, Gud gerne vil have fra sin given situation. Så når vi kigger på Amirul Mu'minin, så ser vi, at han på overfladen nogle gange var rigtig gavmild, og på overfladen nogle gange var rigtig nærig på overfladen. Men når vi går et skridt dybere, så finder vi ud af, at i den her givende situation, hvor han var gavmild, så var det fordi, at det er det, Gud ville have, at han skulle gøre. Og derfor var han gavmild. Og den situation, hvor han på overfladen var nærig, så finder vi ud af, at det er fordi, at Gud gerne ville have, at han skulle være nær i den her situation. For eksempel var det Beitul Mol, og det er noget, som der var den person, der for eksempel gerne ville have mere end det, der var hans ret. Han havde ikke ret til det, så derfor skulle Amirul Mu'minin holdt de her penge tilbage. Hvis han havde givet af det, så havde han været en person, der gik den forkerte vej. Så alle de her ting, det er noget, der er selvfølgelig meget detaljeret og meget præcist. Men i sidste ende, så kræver det, at man får sine personlige egenskaber skabt på en måde og tilvendet på en måde,
Så det altid følger det, som Gud gerne vil have i en given situation. Og som effekt af den her, de her personlige egenskaber, så kommer handlingerne. Det er muligt, at jeg for eksempel er nærig, men at jeg giver khums, eller zakat, eller sadaqa, eller et eller andet andet, eller inviterer folk hjem til mig, det er muligt. Men der er grænser for, hvor meget jeg gør det. Og nogle steder, hvor jeg burde gøre det, så gør det måske ikke. Hvorfor? Fordi at jeg som person er nærig, for eksempel. Eller omvendt for den sags skyld, hvis jeg får gavmild, så kan det være, at jeg giver til den ene og den anden og den tredje, og nogle gange giver jeg også Beis ul-Mol til nogen, der ikke har ret til det, fordi jeg er rigtig gavmild. Så det, jeg prøver at sige, det er, at man skal ordne sine personlige egenskaber, fordi at det har en effekt alt andet lige. Der er begrænset, hvad kan man sige, det begrænser, hvor meget man kan presse sig selv ud over de personlige egenskaber, man har. Det kommer indenfra ud, ikke udefra ind. Så man skal sørge for, at de her personlige egenskaber bliver rettet til, og som effekt af det bliver ens handlinger også rettet til. Og de her to ting er det, der skaber vores paradis og helvede og vores efterliv generelt. Et andet sted i Nahjul Balagha nævner Amir al-Mu'minin a.s. i forhold til Sakaratul Maut og den besværlighed, det er at gå igennem. Fajtamat alayhi Sakaratul Maut. فَغَيْرُ مَغْصُوفٍ مَا نَزَلَ بِهِ. Det her sakaratul maut, det omgiver personen, og det er ubeskriveligt, hvad det er, personen går igennem, hvad det er, der befaler den her person. Så det er ikke en lille ting, og det er ikke en meget let ting. På et tidspunkt, der er en historie omkring Amir al-Mu'minin a.s., hvor han havde smerte i sine øjne, og profeten s.a.w. kom og besøgte ham. Og det bliver nævnt i den her beretning, at det var til den grad, at Amir al-Mu'minin, hvad kan man sige, måske skreg lidt overdrevet udtryk for det, men til en vis grad skreg af smerte, kan man sige, på grund af den her smerte i øjnene. Og så spurgte profeten, sallallahu alaihi wa sallam, hvorfor det var, han skreg, om det var på grund af den her smerte. Og så siger Amir al-Mu'minin, alaihi sallam, ifølge beretningen, at indtil nu har han ikke prøvet en smerte, der er lige så slem som det her. Så det er det værste, han nogensinde har prøvet, det hårdeste smerte, han nogensinde har prøvet. Hvorefter profeten, sallallahu alaihi wa sallam, siger, at begynder at forklare, hvad der kommer til at ske lige her inden døden. At når Malikul Maut kommer for at tage en kafir sjæl, nævner detaljer omkring, at behøver ikke at gå ind i alt for mange detaljer, men pointen der er, at det på en rigtig forfærdelig måde, til den grad, at Amir al-Mu'minin efterfølgende siger til profeten, om han ikke vil, hvad hedder det, gentage det. Fordi at med det, som profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt omkring, hvad der kommer til at ske med den her person, så er han helt glemt den fysiske smerte, han har lige nu. Så for at sige, at det her, det er noget, som der afhængigt af vores egen tilstand, kan være rigtig slemt. Og noget, som vi i sig selv skal være meget opmærksom på. En ting er selvfølgelig paradis og helvede, det endelige, den endelige ende, men også allerede inden døden kommer det til at blive rigtig hårdt, hvis vi ikke har gjort det, vi skal gøre. Et eksempel, der bliver nævnt, på noget af det, som der kan hjælpe Sakaratul Maut, sådan så det bliver lettere. Er en beretning fra Imam Sadiq a.s., der nævner, at Silatul Rahim, det er, at man besøger sin slægtning og sin familie, og er god mod sine forældre, det er noget, som der hjælper mod Sakaratul Maut, eller i hvert fald den hårdhed, som der er i Sakaratul Maut, og så man aldrig nogensinde får faqr, altså fattigdom. Og hvad der præcis menes med fattigdom, tit når vi læser de her ting, så forstår vi dem som noget materialistisk, altså rent økonomisk, at man ikke kommer til at have fattigdom. Og det er ikke nødvendigvis det, der bliver ment. Måske bliver det også ment, jeg prøver ikke at sige, at det ikke er det. Men det kan også godt have en anden og måske dybere betydning i forhold til ens tro, for eksempel, hvilket er mere værdifuldt end ens penge. At man som en troende person aldrig nogensinde kommer til at have den fattigdom, at man bliver i tvivl omkring for eksempel Guds eksistens, om det her det er den rigtige vej, og at man lige pludselig for eksempel giver op, fordi at det er for hårdt for en. Det i sig selv er en fattigdom jo. Så præcis hvilken fattigdom, der er tale om, det bliver ikke nævnt her i beretningen, men døren er åbne for, at der kan være forskellige meninger med det. Et eksempel på en person, som der i profetens tid havde det hårdt, var en ung mand, som der skulle til at dø. Profeten sallallahu alaihi wa sallam kom til ham. Han vidste, at den her person, den her unge mand, var ved at dø. Og profeten bad ham at sige, la ilaha illallah,
Og han kunne ikke sige det. Han kunne ikke sige la ilaha illallah. Profeten nævnte det igen, sagde til ham, sige la ilaha illallah. Han kunne ikke sige det. Så kiggede profeten og så, at der sad en kvinde, ud fra hans hoved, altså ved siden af ham. Og så spurgte han om, ligesom for at finde ud af, om det her det var moren eller ej, spurgte om den her drengs mor er til stede. Så sagde hun, ja, det er mig selv. Det er mig, der er drengs mor. Så spurgte han, hvordan er jeres relation? Har jeg haft en dårlig relation? Så sagde hun, ja, de sidste 6 år har vi ikke talt med hinanden. Profeten bad hende om at tilgive ham og være og acceptere ham, altså være tilfreds med ham. Hvorefter hun siger, at hun er tilfreds med hendes søn for profetens skyld, for at profeten skal være tilfreds. Og efterfølgende beder profeten ham om at sige la ilaha illallah, så kan han godt sige la ilaha illallah. Så spørger profeten ham, hvad han ser. Så siger han, at han ser en meget grim mand, sort tøj, beskidt tøj, meget slem lugt, der kommer hen imod ham. Og profeten sallallahu alaihi wa sallam beder ham sige det her. Ya ma yaqbalu al-yasir wa ya'fu 'an al-kathir, aqbal minni al-yasir wa 'afu 'anni al-kathir, innaka antal ghafurur rahim. Og den som der accepterer lidt og tilgiver meget, accepterer lidt fra mig og tilgiver rigtig meget for mig, og du er sandelig den tilgivende og den barmhjertige. Så siger han det her, og så spørger profeten, hvad ser du nu? Så siger han, at han ser den her grimme mand, der med alle de egenskaber, jeg lige har beskrevet, han er på vej væk, og der kommer en mand med lystøj og meget, med en meget god duft og så videre, meget flot mand, hen imod ham. Og profeten beder ham gentage det her, og han spørger ham igen, hvad han ser, og nu ser han, at den her mand, den grimme mand med det beskidte tøj og alle de her ting, han er helt forsvundet, og den her lyse mand, flotte mand, velduftende mand, han er på vej hen imod ham. Og på den her måde døde den her person. Så med shafa'a for profeten sallallahu alaihi wa sallam, opnåede den her person en god død, og en, hvad kan man sige, hans start var måske ikke så god, men han endte, alhamdulillah, på en god måde. Men det her, det er noget af det, der viser, at selv med profeten sallallahu alaihi wa sallam, hvis moren ikke havde givet sin accept og været tilfreds med hendes søn, hvor havde han så endt henne? Så det er noget af det, der viser, at de her handlinger er ekstremt vigtige, og det nytter ikke noget, at vi bare tænker, inshallah, Imam Hussein nok skal hjælpe os. Hvis vi græder ens ord for Imam Hussein, så skal han nok redde os. Alle de her beretninger er rigtige, men det skal forstås i sin egen kontekst. Et andet eksempel er en person, som der blev shahid profetens tid. Og der var en kvinde, som der, det var ikke hendes egen søn, men hun græd, fordi den her person var en shahid, og du ved, islam har mistet et godt menneske, og den her person har opnået rigtig høj stadie og græder for den her person, der lige er blevet begravet. Og så spørger profeten hende, hvordan ved du, at han er blevet shahid? Så han er blevet dræbt i krig. Så han siger, hvordan ved du, at, han er blevet shahid? Bare fordi man bliver dræbt i krig, det betyder ikke, at man er shahid. Og det her, hvor vi nogle gange er lidt for overfladiske. Ikke at man ikke skal sige de her ting, men pointen er, at hvis man virkelig går et skridt dybere, så er det lidt mere indviklet, end bare, at hvis man bliver dræbt på Guds vej, så er man shahid, og hvis man ikke bliver dræbt på Guds vej, så er man ikke shahid, og så videre. Ifølge vores beretninger er det meget mere indviklet end det. Man kan sagtens blive shahid uden at blive dræbt, og man kan også godt ikke være shahid, selvom man bliver dræbt. Så det er lidt mere indviklet end det. Så det kræver, at man i virkeligheden, helt inden fra hjertet af, gør de ting, man skal gøre, oprigtigt for Gud, holder sig fra de ting, man skal holde sig fra. Et eksempel, jeg kan ikke huske for at være helt ærlig, om det er præcis den samme historie eller en tilsvarende historie, men hvor der er en person, der også er blevet shahid, eller muligvis den samme historie, hvor profeten siger, at den her person ikke er shahid. Hvorfor? Fordi han for eksempel havde dårlig akhlaq med sin kone derhjemme. Altså han havde dårlige personlige egenskaber og behandlede hans kone dårligt for eksempel. Så det er nogle af de ting, man skal være opmærksom på. Og ikke tro, at bare fordi man græder for Imam Hussein, bare fordi man udfører nogle gode gerninger, så skal det nok gøre op for de andre dårlige gerninger. På trods af, at vi har, i Koranen bliver det nævnt, at gode gerninger gør op for de dårlige. Det har vi. Men når det bliver nævnt, at de gode gerninger gør op for de dårlige, så er det med den indsigt eller med den forståelse, at ved at jeg udfører de her gode gerninger, så kan man sige, at man vender sig til, at man rent faktisk holder sig på den rigtige vej. Det vil sige, hvis jeg for eksempel for evigt fortsætter med at udføre nogle gode gerninger og nogle dårlige gerninger,
så kan jeg ikke være sikker på, at jeg ender godt. Jeg kan ikke være sikker på, at de gode gerninger går op for de dårlige gerninger. Den måde, de gode gerninger kan gå op for de dårlige gerninger, det er, at jeg fortsætter dem, forøger dem, forøger kvaliteten vigtigst af alt. Det er ikke altid kvantitet. Islam går rigtig meget op i kvalitet, og faktisk mere eller mindre ikke kvantitet. Så det, at man udfører sine ting oprigtigt, gør det virkelig af et oprigtigt hjerte, så har det automatisk den effekt, at man begynder at komme længere og længere væk fra synder. Og det er en af de meninger, der er med blandt andet det her vers. Nogle af de andre ting, der kan hjælpe i forhold til Sakaratul Maut, det er en beretning, der bliver nævnt fra også Imam Sadiq alaihi salam, at man for eksempel giver tøj til ens muslimske søskende. Og her menes der selvfølgelig underforstået dem, der har brug for det. Så de der er fattige, at man giver dem tøj for eksempel, eller at man bespiser dem. Eller generelt gør noget, som der er gavnligt for dem. En anden ting, der bliver nævnt, og det er konkret i forhold til en person, der er ved at dø, så det anbefaler, at man læser Surah Yasin, Surah As-Safat og Kalamatul Faraj. Kalamatul Faraj er noget af det, som der også er mustahab at nævne i ens qunut, hvilket er La ilaha illallahu al-halim al-karim, La ilaha illallahu al-ali al-azim, Subhanallah Rabb al-samawat al-sabah, Wa Rabb al-aradin al-sabah, Wa ma fihinna wa ma baynahunna, Wa Rabb al-arsh al-azim, Wa alhamdulillahi Rabb al-alamin. Og det her, det er noget, som I kan finde i både Mafatul Jinan og de fleste risale, hvis jeg ikke tager fejl, så er det også nævnt som mustahab under qunut. Det er nogle af de ting, der kan hjælpe. Udover det, så bliver det nævnt, for eksempel faste den sidste dag i Rajab, i de beretninger omkring at faste den sidste dag i Rajab, bliver det nævnt, at det hjælper i forhold til Sakaratul Maut og i kraven i øvrigt også. Men kraven, præcis hvad der kommer til at ske der, det nævner vi så først senere hen. At man faster 24 dage i løbet af Rajab, noget af det, der er belønning for det, det er blandt andet, at det hjælper en, når man skal til at dø over i graven. Der bliver nævnt en bøn for den 7. Rajab, der er 4 rakker, hvor man først bliver læser hamd, så læser man Surah Ikhlas 3 gange, Surah Falaq, Surah Nas, og efter det, så laver man 10 salawat og 10 tasbihat arba'a. Og det her, det er noget, som der blandt andet har den effekt, at det hjælper på Sakaratul Maut. En anden ting, der bliver nævnt, er, at man siger følgende 10 gange i løbet af dagen, bliver det nævnt. Ra'atul kulli hawlan la ilaha. Den her dua, det er både en dua, men det er virkelig også en, som mange andre duaer i virkeligheden også er. Det er både en dua, men det er virkelig også noget, der fortæller os, hvad vi skal gøre. Så nu læser jeg den op, og så inshallah kan vi gå lidt igennem og se præcis, hvad det er, den siger, fordi det er egentlig en, hvad kan man sige, manual for, hvad vi burde gøre i vores liv. Ra'atu li kulli hawlin la ilaha illallah, wa li kulli hammin wa ghammin ma sha Allah, wa li kulli ni'matin alhamdulillah, wa li kulli rakha'i shukra lillah, wa li kulli ajubatin subhanallah, ولكل ذنب نستغفر الله ولكل معصية إنا لله وإنا إليه أنسكل ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون ولكل ضيق حسبي الله ولكل قضاء وقدر توكلت على الله ولكل عدو اعتصمت بالله ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Så det er egentlig en guide til både, hvad man skal sige, men selvfølgelig også vigtigere end det, at man rent faktisk handler ud for det. Fordi det er ikke tilfældigt, at det er de her ting, der er nævnt. Hvis man for eksempel tager det her med synd og siger astaghfirullah, det er måske det, der er lidt tydeligere. Det er ikke for sjov, at man siger astaghfirullah. Hvorfor, når man synder, så siger man for eksempel ikke la ilaha illallah? Det er ikke, fordi man ikke må gøre det. Det er ikke, fordi det ikke har nogen effekt. Men hvorfor er det lige astaghfirullah? Fordi man skal tænke sig om og komme frem til, at det rent faktisk er det, man mener. Så når vi læser de her forskellige duaer, en ting er, at vi skal læse dem som noget, der er mustahab, og det har sin egen belønning. En anden ting er, og det er i virkeligheden det, der er det vigtige, at vi læser det og får de punkter ud af det, som vi skal have ud af det. Hvilket er inspiration til, hvordan vi burde tænke og hvordan vi burde leve. Så når vi siger det her, det er, hvad kan man sige, vi siger det, fordi det bliver fortalt os, at vi skal sige det her i en given situation. Men det vigtige, og det der pointen, det er, at vi egentlig bruger det her
som et værktøj og tænker, okay, hvorfor er det lige præcis, jeg skal sige det her i den her situation? Nu er det nogle enkelte ord, det er måske ikke så svært at tænke over, det er noget, der måske er mere lige til. Men det samme gør sig gældende for nogle af de her lange døre, døre, kumæl og hvad ved jeg, alle de her forskellige døre, som vi læser, ziyara på samme måde. Hvorfor er det lige præcis, jeg skal sige det her overhovedet? Hvad er pointen med det her? Hvad er det, det har med mig at gøre? Hvad er det, jeg skal praktisere ud fra det her? Hvordan er det, jeg skal ændre mit liv eller min tankegang ud fra det her? Og inshallah, når man så efter en periode er begyndt at forstå det og begyndt at praktisere det, så når man til det stadie, hvor man rent faktisk læser den her dua, som om, at det kom for en selv. Og det er i virkeligheden det, som der er målet. Så man læser det helt oprigtigt, som om det kom for en selv, fordi man selv forstår pointen med det, og selv praktiserer det, kan man sige. Udover at man bare læser den overfladisk, så praktiserer man den også, og derfor kommer den indenfra. Og derfor har det den effekt, som det burde, som det burde have. Godt. Jeg tror ikke, at vi vil gå så meget mere ind i det her indhold, og næste gang så kommer vi til Adila and al-Maut. Adila, det er det tidspunkt, hvor personen dør, lige øjeblikket før og lige indtil det tidspunkt, hvor personen dør. Hvor nu forklarer det kort, så jeg ligesom har et indblik i, hvad det præcist handler om. Hvor personen både står over for englene, shayatin, alt stille og roligt begynder, at den næste verden åbner sig op, kan man sige. Det er ikke fordi, det sker fra det ene øjeblik til det andet øjeblik. Det er noget, der sker, nu nævner vi det her sakaratul maut, og hen imod slutningen, kan man sige, at sakaratul maut, så begynder personen stille og roligt og, hvad kan man sige, bevæge sig til den næste verden. Ikke fordi det fysisk er en bevægelse, men sjælen kommer ligesom videre, så man begynder at fjerne sig. Alt det her, det er overført betydning selvfølgelig, at man begynder at fjerne sig fra den her materialistiske verden og går over til den spirituelle verden. Og i de øjeblikke, så begynder personen at kunne se nogle ting, som andre folk normalt ikke kan se. Både de gode ting og de måske mindre gode eller mindre hyggelige ting. Og det her, hvor der er en hel, hvad kan man sige, krig for både at retlede personen og for at vildlede personen, og personen står midt i det hele og har sine egne udfordringer. Så det er inshallah det, vi kommer til at tale om næste gang. Send salawat og Muhammad og Ali Muhammad.